Velkommen til YouTube-kanalen. Mit navn er Daniel Egos Tukkanal. Her har vi vist IC-toget til København. Og det er 50-60, altså dyrt anbrud, til København som Intercity. Med røde døre. 54-60 og 52-60 og 50-37, 54-37 og 52-37. Mit navn er Daniel Egos Tukkanal. Vi ses i næste video. Husk at give video like. Og du er velkommen til at subscribe og abonnere. Her fra Aarhus Banegård år 2018.